Så er det jul igen, og Birkegårdens Haver, de har indtil den sidste weekend i december måned, der har de julemarked. Og andelslandsbyen Nyvang, de har den sidste weekend i november, og første weekend i december har de julemarked. Og ellers så sker der, er der julemarked alle mulige steder. Tivoli har et kæmpe julemarked i år, og det bliver større og større spændende, mere og mere spændende. Mary, 1. december, der kan man se noget her fra Birkegårdens Have på TV2 Øst, ja. Kl. 20 om aftenen. Ja, altså 10 minutter i 8 plejer det at være, Sille hun sender. Og så er det vist næste formiddag en halv time, der bliver sendt. Og det er jo alle tider, at de har fundet ud af at komme her til Rudes Vedby. Det er da vi da glade for. Det er vi da rigtig glade for. Nu er I i gang. Vi er her den første weekend, og I skal have åbent de 5 weekender, de næste 4. Det tegner allerede godt til, at der kommer mange mennesker. Det virker sådan, ja. Det er rigtig dejligt. Så vi er lige blevet færdige, dårligt nok færdige, og vejret er godt, så vi kan næsten ikke forlange mere, og folk vælter ind. Og så har I fået sådan en modeljernbane, hvor selv voksne mennesker kan sidde på. Ja, jeg har ikke engang haft tid til at være ude og se den, men det skulle være ret fantastisk. Og jeg håber virkelig. Har du også set den funker? Nej, ja. Hvor godt. Dejligt. Ja. Det er i hvert fald meget nyt tiltag, og det er også et nyt tiltag, at vi har, hvad hedder det, hestevognskørsel med vores æsler. Så det er rigtig noget for børnene. Og med I gør en masse for børnene hernede, og der er også noget leg, hvor man skal følge nogle røde snore på træerne. Ja, det er vores anden juledag leg, vi har taget op med, at vi sætter sløjfer på alle træerne, men på træerne. Og så når klokken er, jeg tror det er 2:30, så siger hun afsted. Og så alle de børn, der er her på det tidspunkt, så kommer de ud at løbe for at finde de her sløjfer. Og så er der selvfølgelig præmie til dem. Og i år har vi jo fået et rigtigt børnetelt, hvor der er halmhule, og hvor der er borde, de kan sidde ved og lege ved, og så har min datter nogle opgaver ind imellem, og så er der selvfølgelig find julemandens sæk, og som du siger, sløjferne. Og man kan sidde og tegne derinde i julehulen, ja, for børnene, og så er ved siden af en stor hal, der er der en masse af boder med gave i der. Det er der. Der er fyldt rigtig godt op i år inde i boden, og det var også derfor, vi var nødt til at finde på noget andet til børnene, fordi de kunne ikke være der, og det er mere hyggeligt, når vi så har delt det, så børnene er et sted, og de voksne er et andet. I åbner først kl. 2, og det vil være fornuftigt at komme allerede kl. 2, fordi så er det lyst, man kan gå rundt og kigge i haven, og så skal man regne med at være her indtil vi er 4-5-tiden, når lyset bliver tændt. Ja, altså lyset bliver tændt kl. 4, men det er jo ikke mørkt nok. Altså 4:30 vil jeg sige, der er det flot. Og så når klokken er over 5, så er det helt mørkt, og så er det et andet have. Så man kan jo nå at se 3-trins haven ved at komme, og klokken er 2, og så er der heller ikke lige så mange mennesker, når klokken er 2. Og så er der selskaber, hvor det er, at nogen på forhånd har bestilt det kolde bord med en masse varme retter. Ja, det er jo de traditionelle med sild og fiskefilet og varm leverpostej og hamburg med grøn langkål og ribindsteg og risalamang og andelover og særskilt ribindsteg med risalamang. Det bestemmer man jo selv. Men der sidder i hvert fald et hold derinde og spiser julefrokost lige nu, og der kommer et, der skal spise til aften også. Så det er dejligt, at det har vi taget ind i dag, selvom det er lørdag, fordi vi normalt ikke har så mange den første lørdag. Men ellers er det på hverdagene. Der har vi jo, så folk kan komme med en gruppe her og få mad, men der er snart ikke flere dage tilbage, så man må ringe og spørge Mona i caféen, om der er nogle muligheder, hvis der er nogen, der har lyst til at komme herned. Så er det simpelthen et luksusproblem? Det må man sige. Ja. Og så laver du juledekorationer her også en dag. Den 27. november laver du juledekorationer. Den 27. november om eftermiddagen 2:30, der laver, demonstrerer jeg, hvordan jeg laver juledekorationer. Ja. Fordi det er jo et vidt begreb, ikke også? Så. Og det plejer der at være mange, der kommer og kigger på. Og hvis man har lyst til at lave sin egen juledekorationer, så kan man købe dele til det? Ja, vi har en del af alt det, som vi også laver juledekorationerne af, og selvfølgelig kan man købe de fleste ting her. Men masser af aktiviteter for børnene her? Masser. Der er dyrestald med Jesuskrybbe og hesteridning og hesteridning og hestekørsel og leg i halmhulen. Og så har vi jo sat vores børnegård ind i halmhulen, sådan så børnene kan lege med dyrene.
Fordi det er jo et hit for de små, det er den børnegård. Så der er noget aktivitet for børnene hele tiden. Og så vil jeg lige sige, at hvis nu der sidder nogle voksne derhjemme og siger, ej, vi har ikke tid til at komme herned i weekenden, så siger jeg noget, jeg ikke må sige, men man kan ringe til caféen og spørge Mona, om der er nogle selskaber den dag, de har lyst til at komme. Og hvis der er selskaber, så kan de få lov til at komme og få noget af det, som der i forvejen er, eller i hvert fald komme ned og se lysene og se butikken, men så er boderne ikke åben. Boderne har jo kun åben i weekenderne. Og man kommer ind uden at skulle betale, hvis man har købt et årskort? Det gør man, og det har vi jo så også på tilbud nu her til jul, som man kan bruge det som julegave til 150, tror jeg det er. Og så har man det til hele næste år. Altså, der er mange mennesker, der har fundet herned, men hvordan finder man alligevel herned? Det har du spurgt om så mange gange. Det gør man, når man kommer inden for København, men nu er det jo ikke alle dine, han er sagt, seere, der kommer fra København. Det ligger imellem Diane Lund og Rusvedby og Jyderup. Det ligger inde i sådan en lille trekant, men vi har god skiltning, undtagen fra København. Der skal man simpelthen køre til Mørkøv, og så op på broen, og så til venstre, og så lige ud. 10 kilometer, til man ser skiltet i Kongsted. Og man kan gå ind på jeres hjemmeside, og så kan man se, at dels hvordan vejret er hernede. Man kan ikke se, hvordan vejret er hernede, men man kan se, hvad vi har menuer, man kan se, hvornår vi er åben, og man kan ringe og spørge, hvordan vejret er. Sidste år, der havde I lavet en hel masse pladevat, som I har lagt ud i haven derude, ja. Og det blev dækket til af sne i. Det var jo sådan, når endelig, så fik vi endelig sne inden jul. Det plejer vi aldrig at få. Men det, vi har gjort i år, det er, at vi har dækket alt vores, kan man sige, øerne, alle de grønne ting, de er dækket. Og så har vi jo alle vores isbjørne, og det er jo snelandskab. Og på vandet er der jo ikke sne, vel? Fordi så meget frost har vi ikke fået endnu. Så derfor er det sådan både og i år. Men i hvert fald, Merry Christmas. Tak, i lige måde.